Og jeg vil spille Slender i dag. Hej, eller rettelse. Hej, velkommen til The Noob Gaming. I dag vil jeg spille Slender med... Hvordan slukker man for lommelygter? Okay, det var et... den der lyd, den kan ikke lide. Ja, bum-bum-lyd. Nej. Hvis den kommer, så skal vi lige være forberedt på, så er han i nærheden. Okay, jeg sidder med Lukas, som ikke kan... Og der tager jeg så langt. Der er så læg, hvad der står i den tørn. Der står en ledtråd med. Så du kan bare se det. Okay, han putter efter dig. Han er i nærheden. Hvordan tager jeg den? Det kan med mellemrummet eller sådan noget. E. Kig. Der, på E, der zoomer ud. Ja. Okay, det er lidt noget andet. Så var det for det. Og jeg har aldrig nogensinde før prøvet det her spil. Jeg prøvede det lige for 2 sekunder siden, og jeg Du lukkede det ned med det hele. Ej. de står ham i godt træk. Bare lidt prøv at se, om du kan løse. Ved hvor han er. Han kan løse. Så jeg var også ved. Ej, hvordan zoomer jeg væk på det her? Men det er, han kommer. Han er ved væk. Når han kommer, så pisser jeg i bukserne. Det prøver at vente om. Eller bunker det. Bunker det. Jeg kan ikke høre noget som helst. Men det er fucking spooky. Var den der måde, man ved, den kommer. Jeg gider ikke. Jeg ved ikke, hvad det var sådan en ny brug, jeg brugte. Det vil jeg ikke. Jeg fik jo min far over til det. Oh goodness. Jeg går bare ind. Jeg kunne høre noget, jeg kunne høre nogen, der trampede. Når han var i nærheden af det, så kunne du høre sådan en fod, som han helt så ville gå derind. Og jeg tør kraftedeme ikke gå derind. Det er ligesom mig. Det er helt det er faktisk noget sindssygt andet end bare at sidde på og kigge på det der, så er det